I denne video så vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan man kan håndtere en problemstilling med en key-anden-test ud fra en fil, man får i en opgave, og hvordan man kan anvende Inspire til dette. Altså udgangspunkt i en opgave, der blev givet ved Matematik A-eksamen sommeren 2014. Det handler om, hvilke kunder, der registrerer sig i eksperimentariet i København, altså om kunderne kommer fra Norge, Sverige eller et andet udland. Vi vil prøve at finde ud af, om er der altså en sammenhæng mellem tidspunkt på året, første kvartal, andet kvartal, og hvilket land man kommer fra. Så først skal vi konstruere en tabel, hvor man lodret har Norge, Sverige og øvrigt udland, og vandret har første og andet kvartal. Til opgaven er der udleveret en fil. Filen har altså en række data, som ser sådan her ud, hvor man i A-kolonnen kan se land, og i B tidspunkt på året. Vi skal nu lave en tabel, og det gør vi ved at lave en niveautabel, en pivottabel. Det gøres lidt forskelligt afhængig af, om man har en Mac eller en PC. På en PC, der går man ind og siger indsæt, og så kan man vælge pivottabel. På en Mac, som jeres lærer er så glad for at have fået stillet til rådighed af K-Nord, der vælger vi data. Og når vi har valgt data, så kan man hernede underse et ikon, hvor der står pivottabel. Jeg vælger så pivottabel, og så hopper Mac automatisk hen i et ark 2, som I kan se hernede. Og det eneste, jeg skal gøre her, det er, der står så land og tidspunkt heroppe. Altså, en af dem skal bare trækkes ned i summen hernede i hjørnet. Jeg tager så land og trækker ned til sumværdierne, og så er det klaret. Jeg har simpelthen allerede skaffet mig 5 point ved at udarbejde det her. Så jeg har lige styr på, hvordan I laver pivottabel på jeres computer. Det laves altså inde i Excel. Den her tabel, jeg nu har lavet, den skal jeg bruge til at lave key-anden-test med. Altså når jeg har opstillet min H0-hypotese. H0-hypotesen handler altid om uafhængighed. Her er det, at der ikke er nogen sammenhæng mellem hvilket land man kommer fra, og om man kommer i første eller andet kvartal på eksperimentariet. Vi skal altså finde ud af, om vores H0-hypotese går altså på, at der ikke er nogen sammenhæng mellem land og hvornår man kommer på året. Men de her 6 tal herinde, dem skal jeg bruge over i Inspire til at få lavet min key-anden-test. Så altså 27, 25, 324, 247 og 37, 192, dem skal jeg bruge til at sætte ind i Inspire om lidt. Der er nu 2 måder at gøre det her på der er altså 2 måder at gøre det her på. Jeg starter med at sætte tallene ind i et ganske almindeligt regneark i Inspire. Så jeg siger 27, 25, som er den første. Så var der 324, 242, 47 var det. Og så var det 37, og så var det 192. Jeg kalder dem så lige nu. Det ene var jo kvartal 1, så jeg siger KV1, og det andet var kvartal 2, så jeg siger KV2. Så stiller jeg mig hen i en tom kolonne, og så kan jeg gå ind i menu, vælge statistik, vælge test og vælge uafhængighedstest. Og så er det nu, at jeg skal skrive mine 2 kolonners navne heroppe, og de skal stå i sådan nogle tuborgklammer. Jeg kan ikke lige huske genvejen på Mac, men jeg kan bruge herover, fordi ovenover den højre parentesen, der sidder de. Så jeg skriver lige KV1, KV2, og D'et hernede, det betyder, at nu kommer resultatet ud i kolonne D. Så trykker jeg OK, og så kommer resultatet her ud her. Man kan se teststørrelsen der, man kan se p-value der, som er meget, meget lav, for man kan se, det er noget med 10 i minus 24, og så videre. Jeg kan lige lægge det op i en computerversion, så det står lidt klarere. Gør den lidt bredere. Og herinde har vi faktisk alt, hvad vi skal bruge, for vi skal jo finde ud af, om vores p-værdi ligger over eller under signifikansniveauet, når vi skal finde ud af, om der er afhængighed eller uafhængighed. Der er sådan set også en forventningsmatrice, den kan være lidt svær at se på den her måde at gøre det på. Og her er vores bidrag til teststørrelserne. Det er i hvert fald en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på, det er, at man kan simpelthen gå ind og definere
Nu laver jeg lige en sideopdeling her, så kan I se, at vi får det samme ud af det. Vi tilføjer en applikation her, og vi går lige ind og laver det som noter. Og herover til venstre, der vil jeg gerne lige have almindelig den her symbol ting frem. Den er vist der. Ja, den er der. For jeg vil gerne ind og definere en matrice hver dag. Så nu er jeg går nu ind og definerer min matrix herovre i noten, går ned i beregninger hernede. Så vælger jeg, når jeg har klikket der, så det vil jeg define. For nu skal jeg definere en matrice, og det er de observerede, så jeg kalder det lige for ops. Og så lige med, og så er det jo en matrice, jeg skal have, så jeg går ind og vælger en matrice herovre. Den er der. Og den skal have 3 rækker og 2 kolonner. Så det sørger jeg lige for. Og så er jeg klar til at taste værdierne ind. Det var 27, det var 25, og det var 324, og det var 247, og det var 37 og 192. Så trykker jeg Enter, og så skriver den udført, og så er jeg klar til at arbejde videre med min matrice. Jeg skal nemlig lige have lavet den her key i anden tast, så jeg går lige herud i værktøjerne og vælger statistik. Og jeg skal ind i min test og ind i uafhængighedstesten. Og så efterlyser den en observeret matrix, og jeg har den stående, jeg har kaldt ops allerøverst. Den siger så, at det er den, jeg gerne vil have det udført for. Og så kommer der simpelthen nogle resultater hernede af. Nu er det udført, og jeg kan simpelthen så nu stille mig i op i den her heroppe. Og så kan jeg simpelthen trykke Command M, eller hvis man har PC Command, så kan man simpelthen på den måde få de resultaterne ud. Her har jeg min p-værdi, og her har jeg teststørrelsen, og skal jeg måske lige have gjort det her vindue en lille smule større, så I bedre kan se det. Jeg skal måske gøre det bedre til en 1-delt, så kan det måske blive lidt bedre. Det ved den ikke lige. Nå. Men jeg kan i hvert fald få nogle pæne matricer frem, hvilket jeg kan gøre ved at trykke på statistisk resultat. Efter mit resultat er fremkommet, kan jeg lave et felt hernede. Det bliver til et matematikfelt, hvis jeg trykker Command M eller på en PC Control M. Og så skriver stat ind i det her felt. Stat.result, fordi det var det hed heroppe. Så kan jeg nu vælge, om jeg vil have min forventede matrice, expectation matrice frem. Jeg vil have den der med teststørrelserne frem. Det beder de nemlig om i de sidste spørgsmål. Så hvis jeg nu trykker på den, så står der, at nu får jeg den matrix frem. Og trykker Enter bagefter. Så skulle den meget gerne komme frem hernede under. Og det gør den. Og så kan man se, hvordan at de forskellige områder bidrager til teststørrelsen. Og som det fremgår heraf, så ser man jo tydeligt, at det er især nummer 2 række, som var Sverige. Det er faktisk nummer 3 række, der bidrager mest. Det er altså udlandet, der bidrager mest til teststørrelsen. Så det er en anden måde at gøre det på. Altså gå ind og definere sin matrice, og så får man nemlig nogle af de her resultater lidt pænere frem. Hvis der f.eks. i opgaven bliver spurgt om forventede værdier eller bidrag til teststørrelsen, så er det en pænere måde at få det organiseret på, end ved bare at få de her resultater inde i arket. Så er det lidt pænere at få det ud i sådan nogle matricer, som vi har fået herover. Nu mangler man så bare at konkludere, og vi har jo fået en ufattelig lav p-værdi. Den var jo på noget med 10 i minus 24. Vær lige opmærksom på det der med, at Inspire altså skriver det der e i et eller andet, hvis det er et meget stort tal eller et meget lille tal. Her er det jo et meget lille tal, fordi det er i minus 24. Så p-værdien er ufattelig lav. Så nu mangler vi bare at lave vores konklusion. Og da vores p-værdi altså er meget mindre end
en signifikansniveauet på 5%, så kan vi forkaste vores H0-hypotese om, at der er uafhængighed. Det vil sige, at der er altså sammenhæng mellem tidspunkt og land.